Velkommen til Hashtag Æg på DR3. Det er her, vi udfører eksperimenter. Det er helt ekstremt. Det er en slags X-Games. Og det spil, vi skal lege nu, det hedder Headbanging af æg på tid. Et minut, hvor du headbanger et æg ad gangen. Og verdensrekorden, det er 132 æg på et minut. Du er DR's ekspert i headbanging, Anders Bøtter fra Sort Søndag. Tror du, du kan slå rekorden? Selvfølgelig kan jeg det. Har du prøvet det her før? Nej, det har jeg ikke, men jeg ved, at jeg kan det, fordi jeg har headbanget lige siden jeg lå inde i min mors mause eller æg, om du vil. Sådan skal det være. Reglerne er simple. Et minut. Når du hører den her lyd, så er der gået et halvt minut. Og når du hører den her lyd, så er tiden gået, og så er eksperimentet slut. Ja, det er forstået. Er reglerne forstået? Ja. Jeg er klar. Jamen, så siger jeg 3, 2, 1. Værsgo. Sådan skal det være. Du klarer det godt. Det er klart! Ja, du klarer det så godt. Ej, hvor er du god. Ej, du har da snydt hjemmefra, det kan jeg da se. Okay. Ej. Ui, ja. Så skal du lidt ind her. Ej, hvor er det lækkert. Ej, du er ikke... Så er der gået et halvt minut. Ja! Du har fået æg i håret, men det skulle være godt for håret. Så er der lidt derinde også, men der er vist også par stykker, du har misset. Dem kan du lige tage. Ej, det er godt det her. Det er stærkt. Det er stærke sager. Har du ondt i hovedet? Nej! Det er godt. Ah, sådan. Du er der næsten. Jeg headbanger stadig! Ja, det er sådan. Du headbanger til du dør. Åh, oh, sådan skal det være. Åh, oh, ja, sådan. Altid. Ja, super. Så er tiden gået. Hold kæft, Anders Bøtter. Du er en ægte champ. Ja! Sådan, der er fandme ikke mange æg tilbage. Altså, den her, den vinder du. Tak. Kæft, hvor er det stort. Tak. Var det nemt? Det var skide godt. Ej, du ser helt hævet ud. Sådan skal det se ud. Åh, oh, ja. Sådan. Altid. Godt, sidder du derude og tror, du kan gøre det her bedre, eller kan du noget helt andet ekstremt med æg? Så film det og læg det på nettet. Hashtag æg på DR3. Facebook, Twitter, Instagram, whatever. God fornøjelse. Det var perfekt. Skide godt.